så folk bliver helt. Miau! Så nu filmer den. Nu? Miau! Nå, nu, okay. Goddag. Jeg er Cæsar, og det her vil være en tutorial på præcisionspressen. Der er nogle gode huskeregler inden for det her trick. Først skal man ikke lande med. Man skal huske, man skal lande med halet først. Ellers skal der komme chance for, at man kan glide og dø. Og nummer 2. Man skal altid huske, hvad man er ude efter, så man ikke tvivler i sine jumps. Med ingen med at arbejde til. Lad os sige GoPro. Nu vil jeg vise en eksemplar på det i dag. Pres. Okay, jeg glemte det med halen. Men husk, I skal huske det. Okay, nu vil jeg vise jer en eksemplar tilbage. Det er det med vilje. Stop. Gør din præcisionspres bedre ved at du hopper fra kort afstand, fordi hvis man ikke kan tage et kort ind, kan man jo ikke tage længe nogen. Så derfor vil vi huske, at for at hoppe kunne langt, skal du kunne hoppe for kort, men korten skal være lige så langt som din korthed, for at din korthed virker så som langt for din. Hvad siger jeg? Det er perfekt. Miau! En god idé kunne være at kunne forhøje sin kropsstyrke, så man kunne hoppe længere i sin præcisionspres. Så nu er nogle øvelser, som du kan øve dig på. Og så skal du også huske at svømme nogle gange. Så du kan flyde i vandet som i luften. Og squats er også meget gode. Og måske nogle gange lave pistol squats. Ingen overraskelse. Okay, nummer 2. Okay, tak fordi I følte med i vores første episode. Det har været rigtig godt at lære, hvordan man laver en præcisionspres. I næste uge vil vi lære det udrørende perfekte momentum trick, der hedder climb up. Det er meget vigtigt, at man kan det, og det er meget godt for en styrke. Det kravler både muskler på skuldrene, og det er meget godt for jer selv. Og I kan blande med alt muligt som monkey Catley på nogle høje tag, og flygt for politiet, hvis det skulle være. Så det har vist til mig at blive rigtig god til alt det her ting, som vi viser her, og tjene en hel del penge og blive medlem af Tech Flight. Det er en god dag.